en tom med noget kaffe. Nå. Tag nu på, det skal være nemt at spille bolden videre, dreng. Kom lidt længere ud siden, Jacob. Tag bolden med, Det må selvfølgelig godt stille et spørgsmål, hvis noget ikke forstår, men vi skal ikke sidde og pjatte. Så har vi to forsvarsspillere. Vi har tre her på midtbanen. Vi har han skal sparke den op til ham der. Ej, hvor det pænt var jeg ikke. Men det der er i det, det er bolden arke henover, så kan man faktisk sagtens løbe. Er det var sådan, hvordan var det? Vi sagde en, hvis I forestiller det her en banehalvdel.